Hermed vil jeg lige rulle igennem, hvordan du opretter en konto hos SiteGround, og lige lidt omkring, hvad det handler om. At SiteGround er nok pt. Noget af det hurtigste serverdrift, du kan få til din WordPress, som de skriver 85% faster, og hastighed er lige med SEO. Så det er søgemaskineoptimering, skal man overveje at få hurtig serverdrift. Og det er typisk ret let at flytte en WordPress-løsning fra et webhotel til et andet, og det behøver ikke at påvirke ens mail. Og derved så tilbyder jeg det også at gøre det gratis for dig. Så det du starter med, det er at trykke på Start Now-knappen. Og der kan du så vælge de forskellige pakker. Og typisk så ligger man altså under de 10 GB. Medmindre det er kæmpe store videoer, du har hostet lokalt og ikke bruger YouTube og den slags. Og det er et website, og du har plus 10.000, altså visits per måned. Det er også rigtig meget trafik. Så de fleste vil bare skulle vælge den her til 3 euro. Som det næste, der vælger du Existing Domain, og her indtaster du så dit domænenavn og klikker Continue. Herfra er det så, at du går ind og vælger igen på en drop-down menu, som kommer her lidt længere nede her, at det er 12 months deal, som er den bedste deal. Altså de 299 euro per måned i 12 måneder. Og alle de andre services, sitescanner, premium backup og e-mail marketing, vælger du ikke, dem lader du være valgt fra. Der er en daglig backup, og det er alt rigeligt. Så vi ruller helt op her, og så udfylder du navn, adresse, postnummer, by, hvis du har et CVR-nummer, og dine kreditkortinformationer. Og klikker på de 2 checkboxes og betaler de der 45 euro, godt og vel, når momsen er lagt oveni. Og så går du ind, og så registrerer du så mig som en tilknyttet freelancer, og jeg sørger for så at flytte dit site